Sam, hvor plejer du at være på nuke? Jeg plejer at spille A eller rampen. Det er sådan, ja, hvor plejer du at være på T? Hvad? Nå, der er vi T. Nå, fuck. Fedt at spørge. Jeg skal ikke se det. Men Sejler, nu når vi er i gang, hvor spiller du så på Overpass? Og alle de andre, man? Nu kører lidt over det hele. Den der var i dag, miste. Så er det rigtigt. En op. Ja, nu. Dapper. Han død. Jeg er oppe på høj sted. Jeg er planter. Høj død. Det er ikke nice. Han død, ja. Høj er meget død nu. En høj. Høj sted. Høj. Okay, fuck det lort. Men jeg skal slå på den anden side. Nå, ja. Ja, jeg skal slå på den anden side. Det er endelig, ja. Det er sgu en logo. En main gay, måske. Main gay? A ved op høj. Han hopper ned og går mod deres spawn. Han saver den. Jeg planter bare. Lad os bare prøve at komme igennem her. En i vent. En droppet vent, ja. Åh, står en shotgun på rampen. Rampen. Står med shotgun. Han er i lille dør. Lille dør er givet meget. 6 ja. Er skidt i lille dør. Ja. Endnu rampen. En. Død. En død. Fuck. En dæbte, tror jeg. Eller hvad? Han stod jo. Nej. Han er død. Sygt. Det er han dæffet. Show me fake info. Men, for at være helt ærlig, jeg troede det var ham der lå død der. Jeg troede det var ham der dæffet. Jeg kunne bare se nogle ben, jeg tænkte han sidder på. Vi køber bare, ikke? Jo. Jeg tror ikke det var ham. Nej, der er en højt. Jeg er blind. Der er en lobby, tror jeg. Der er lige kommet ned. Under mig. Okay. Sidder en på site. A, vi er sikkert stadig udenfor. Okay, jeg skal slå af, så den ikke samler op, med at skubbe mig op. Holy fuck. Ja, det kan godt fuck en. En main. Der er en høj. En høj. En main også. Både høj. Sidste af ved main. Han saver ikke fucking igen, vel? Oh, sorry. Han saver ikke i fucking igen. Det tror jeg, kunne han gøre. Det gør han nok. Er Jamie spiller imod, hva'? Ja, det er sgu. Det er frame time. Han er, ej, han er secret, bitch. Hvad sagde du? En AV. Han har haft AV hele tiden. Han er KD-spiller. Nice. Kom, bitch. Åh, hvis du tager på hvis det er. Ja. Jeg havde ikke lige set, jeg havde 2 HP, men inden jeg var i luft. Kan jeg få et drop af en anden? Så bliver jeg også på armorne hele. Prøv mig at holde hotten. Jeg kan prøve. Jeg ved ikke, om den rammer. Nice. Nej! Bum, nej, okay, jeg var lige one step igen, smukken. Ej, en høj. Nice. Jeg er stadig høj. 20 sekunder. I skal ned og have bum. Nej, bare noget blandt. Han sidste er høj. Han går ned. Han tog ikke ned af stien. What time is it? End time! Oh. Jeg er god. Du er faktisk den bedste. Alle bagud. Han står ind. Der står to. To rampen. En til død. En der hopper ned. Jeg tror A er clear. Ja. En ned forbi, og så står der en rampen. Hvor er der? Yeesh. Der er en under den dør. Den nede under, tror jeg, der er smager nogen ind. Sejleren på toppen, uha. Sejleren, jeg kan sætte dig et våben. Tyk. Kan jeg også uden aim assist? Ja, det kunne nu være spillet om. Ja. Nu så rampen. Er der en, der gider på mig udenfor? Ja. Det er lige for sent nu. En af dem fucked up. Nice. Kønne, du har fucked din op. Er det? Så lader den sikkert den der. Ikke. Yeah. Jeg skulle nok have taget bomben ind. Nej, jeg har fået den. Ah, okay. Jeg har bomben. Jeg er lige bag. Øj, han tager... Wanker. Ej, yes. Okay. Bare sving på samme tid. Nu. Sving. Hvordan? Let's go. Oh. Oh, i. Jo, jeg prøver bare at kigge herude for... Kom ind. Orange. Kom ind. Der er i orange. Så er en udenfor.
Jeg kan ikke komme ind i hvert fald. Sidst, jeg tror den sidste er udenfor. Ja. Han er bag blå boks. Blå boks. Der er aldrig nogen bag den der blå boks. Blå boks kort. Ja, det er rent nok. Helt blå. Ja. Den ene gik ned, eller? Og det hører den vildt noget. Hop, prøv at fælde af. Flap om. Eventuelt en, send en under, så var der en. Okay, kønne. Det var ulækkert. Det var fucking ulækkert. Hold dobbelt der, hold dobbelt der. Er den lille der? Eller hvad? Ovenpå. Er det ovenpå? Nå, ovenpå. Du må have åbnet døren der. Der er en lille der nu. Du må have åbnet døren. Det er stadig også mig. Jeg er ude igennem. Hvad sagde det? 52. Du må have åbnet igen. Du må have åbnet, det hopper ned. Jamen det er fordi, jeg sagde, at der er nogle lille dør, og så sagde du, så troede du det, du sagde, at du havde åbnet. Nå. No. Ja, vindue. Vindu. Nej, jeg har dårlig ramt. Let's go. Det forvirrer mig rigtig meget, Shumi. Du overvejede at kaste granaten selv efter, han var død, gjorde du ikke? Jo. Jeg kunne godt se. Nå, men jamen, jeg sagde, okay. Ja, det forvirrer mig rigtig meget. Jeg solgte både sejlerne og damis, tror du. Det er også forvirrende, når der er en, der leger med døren der, når han er blandt døren. Ja, det nice damage. Nice. Indenfor A, mand. Der er en mere, så er klar. Ja, han skød mig. Wait, hvor fanden? Okay. Han er midt på A eller andet sted. Omkring døren. Jeg ser ikke midt på A. Han er med en. Han kunne ikke finde døren. Åh, oh, show me! Man er ikke sidst, der kommer høj, så. Det er vores SMG-spiller, det der. Ja, det er det. Det gør han ikke. Nice. Okay, the mission! Woop woop, motherfucker! Ja. Det er vores SMG-spillet der. Jeg ved, at Sejleren har et rigtig godt klip, hvis det er, at du man nogensinde bliver i tvivl. Okay. Der er en ude, Squeaky. Åh, oh, der er mange dernede. Bare rolig, jeg rammer alt. En mere. Det gør jeg ikke. Nice. Det gør jeg ikke, holy shit. Den sidste push i rampen. Okay. Jeg går ned under. Jeg har bag ham, Jeg er på rampen. Nå, nice. Nej, jeg var low. Nice. Jeg kommer op. Oppe på taget, Shumi, pas på siloen. Ja, der er en, der hopper på siloen nu. En oven på main, tror jeg. Han har ramt meget. Jeg tror, han er dinget. Kan du flashe? Nej, tak. Tak. Åh, idiot. Stop. Det er vores SMG-spiller, der går ekobamser der. Shumi, du skal bare skydes ned, du skal. Hver eneste gang, at du bare lige får en lille smule selvtillid, så er det bare SMG-spiller! Eko! Godt da, fuck it. En lille runde. Er den nede, eller? Det ved jeg ikke. Han kan også godt komme her. Der er en i lobbyen stadigvæk. Ja, jeg har hoppet op andet. Fuck, en ude foran, nede under heaven. Ude under heaven? Ja, ja, der vil... Sten. Jeg prøver at push rampe fra lobbyen af. Nej, jeg står og holder. What? Er de inde af? Nej. Åh, oh, fuck, han er så ulækker ham der. Ja, ja. En main. Det var simpelthen handsker nu. Nå, jeg har ikke set dem. Nej. Præcis, det er det. Ej, det er ikke det fedeste at åbne en case. Eller, men først inden skal jeg åbne en kniv eller nogle gloves, så er det... Det er fandme lige hvad er de? Battlescar. Well-worn. Er det well-worn? Nå, okay. Ja, så er det nok derfor, man ikke kan se det blå, jo. Nej, men vi vender kigge på minimum wear. Så er vi. Det er en bug, når du har minimum, sorry. I helt såret også, når det er. Depsy dog en sted. De kører meget late. Der er en her i hot. Jeg har vundet. En low. 92 skede. Nice. 92 over i vand. Ved vand. Okay, det gør han. Nej, 2. Nice. AB main, AB main. Jeg går også ind i hot. Okay. Er du gal, den gemte sig, mand? Nu fik jeg droppet dig. Jeg håber udenfor. Jeg kan ikke se noget som helst på det. Det hopper bare rød. Oh, hvad? Okay, han laver en fucking ulækker flex, ham der.
Minus 49 rampen. Kønne under, kønne under. Kønne under. Det er en shotgun, jeg håber lige, jeg kunne finde noget andet der. Der var en ekko derude. Den er nede i lille der. Nej, hvor er du heldigt! What? Nej! Hvor lang tid havde han? Altså, jeg tror... Er det tid nok til at plante den bagefter? Hva? Nej. Hvor lang tid var det igen? Jeg havde det ikke tid til. 4 sekunder. Jeg fire, ja, der var 5, men det var ham der på bomben, så altså... Han har ikke nået det. Kæft, det er uheldigt. Vi køber, Rain. Nice. Bomben her. Fuck! Okay, han kom derop. Jeg er på vej bag dem her. En main. Jeg er under højt lige nu. Den er ude, planter. Ja, vi splander. Nice, kønne. Han stak planter. Gå venstre om, kønne. Nice. Ligger der en gun eller noget? Jeg gør det ekko herovre. Han hopper ud af vinduet. En død i lobbyen. Fuck, jeg er lort. Død hernede. Og en op. En op høj. Han omkring Gud. Jeg er målet af i Emil. Ja, en main. En under høj også. Nice. Oh, en mere der. Okay. Den tog mig på sig. Bare kravle op, de ved det så. Nej! Gutter! Jeg kom ikke til at slå kug, så jeg blev nødt til at prøve en knife en. Det er så overskud at gøre. Nej, jeg klatrer op af den der stige der. Hele vejen op, før... Ja, I don't know. Fucking yeah. 14-13 på at gå efter et knife, det er altså... Jeg fik to venstreklik ind, før jeg er døde. Jeg overvejede med... Så giver jeg AK'en til damage, hvis det er. Det er damage, jeg kan gøre med 4. Kan jeg få den? Tag den næste også. Nice. Jeg spiller bare tiden på den sidste. Ja, jeg gør det, ja. Den er opberamt. Nice. Nå, det er vildt, er det døren? Nej, den ene rundt, der er to mand døren, mindst. Først skal de komme ud der. Nice. Damage of pleasure. Jeg kom ind. Jeg kom op høj. Vent. En ved venten. Oh. Jeg er op høj. Det sidder der damage. Ja. Har misset. Nej. Sidst på site. Sidst på site. Ind i hot. Man kan stå der, hvor Cylon står under og blive ramt ud for jer. Ja, det er det voldsomt side. Ja, men, sådan. Nice. Smuk, boysne. Det skulle meget godt være, at vi gengurter. Haf, close enough. Nice. Indlederen. Hvad hedder det på dansk, siger du? Åh, shit, mate. Jeg har fået en rank. Indlederen, okay. Ja. Sejler han er en toaster. Jeg er mega god. Det er en rank, jeg har fået. Jeg har aldrig været så lav. jeg skulle læse, hvad det hed. Gold Nova Master. What? Jeg spiller at være underdog, Damish. Ja, ja. Der er ikke noget pres på. Hul. Yep. Der er ikke noget pres på. Og der er en Damish. Og synes, en kort. Damish, han kan få kort, en. Kort, kort. Det er fedt. Åh! Oh. Damish, fuck de days op. Ej, det er toxic sagt, det der nu. De andre kan godt lige ramme nu. Ja, det er en fed start på game at blive nice. Det er jo heldigt. Ja, det skal du også lade være med. Ja. Hvad altså? Ja. Hvad er det gerne, han havde hans? Hvor er det? Ah, timing! Nej, jeg havde den net i hånden. Oh. Han går tilbage, Epps. Tilbage, ja. Ja. Fire. Yeah. Sådan! Ikke noget ace. To skud. Okay. Just final. Nice. Tak. Jeg kunne det gør han ikke mere. Damage. Okay, så lad os lige spille. Lad os alle sammen group up. Hvor har vi fået... Vi har droppet to, to apps. Ja, så er en, ja, vi lader som om, vi går ind B, og så løber vi. Så er der Gengar tilbage. Okay, der sidder på. Han kommer sikkert med. Han er løkeren for B. Ja, det er hvad skete der? Jeg skød faktisk sådan en dame, så jeg fik en kæmpe chok. Han gik lige nogle par meter til siden i hvert fald.
tale om det. Jeg stopper lige der. Han døde kort. Nice. Nice. Jeg er smukket okay. Af. Jeg skal bare komme ud. Ja. Hemmestien? Ja, okay. Jeg løb tilbage ind i apps, okay. Nice. Nå, lille pæt, lille pæt, lille pæt. Han går mod en stor pæt. Minus 61. Lang og... Hit. Hit. Nu er fisk nok andet. Ja. Jeg har brug for en voksen. Sight og pit. 15 sekunder. Oh. Nej! Kom igen. Inter så close. So close, fuck. Ja. Hvad er der spin 9 eller hvad? Yep. Yep. Altså hvem? Okay. Front for first. Ja, yeah, nice. Kom, plantet. Jeg holder... Fuck mig, jeg rører ham, altså. Kom igen. Hvem, hvem har stået med to P90's på top midt? Altså, top banan. En spændestrategi. Og en CT. Fuck, fuck, fuck. Et eller andet sted. Jeg kan smoke... Er Coffin smoker, eller? Han er ude af bønder, i hvert fald. Smoke. Ja, Coffin er smoke. Okay. Jeg er resmoked der, det er bedre sådan. Kønne, her! Løb frem! Jeg har 1 HP, jeg har 1 HP nu, Fy! BOOM! Jeg holder, der kan du bare besidde. Jeg tog 3 skud og nakke en kylling. Jiggle. Lige så strong som en kæk han. Jeg skal for langt væk, så jeg kan lige så godt bare lige... Jeg skal også langt væk her. Ej, jeg prøver lige at ramme med en flashbang. Har du brug for mere HP end det der, eller? Nej. Jeg skal ikke. Det er ikke, når han har kniven fremme, så behøver man ikke så meget. En lang... Nej. Jeg svinger helt sikkert samtidig med dig. Yep. Yep. Damis, du har alle dage været en svinger. Jeg synes godt, der gik lidt tid fra den ja, det er måske lidt lang tid, siden jeg spillede Counter-Strike. Jeg synes, du gør det meget godt, Damish. Ja, det må man sige. Lige men du er ikke, game, jo, men du er ikke en MVP'er, så du er faktisk ret dårlig. Ja, og Ninja. Det er jo ikke det. Har jeg et eller andet profanity filter på, eller skriver han bare... Han skriver grimme ord i hvert fald. Okay. Oh, jeg vil lige komme ud hurtigt. Han lige skulle forklare den for mig, hvad det betyder på engelsk også. In English, it's true. Ja. Ja, super. Jeg tror måske, vi lige foran dig på den der i hvert fald. Ja. Det var sjovt. Jeg tror også, der er en op balcony. Hvor tæt på dig skal jeg være, Sejner? Det er måske sådan. Bare hold dit bøjler. Men jeg smukker CT for dig. Han er armen med nade også. Hvor står han? Quad. Jeg måler ham ud. Nej. Død. Jeg står på siden. Op smuk på kassen. Smuk ikke ham. Jeg tror, det er prøvet. Nej! Og så sidder der en mere. What? Okay. Der er sådan nød, han er så. Det er jeg gerne med. Jamen altså, der er 4, og det er det bedste. Ja. SMG spiller. Jo. Hvad? Okay, der står en dog. Nej. Okay, så skal vi hurtigt mod B her. Der står 3 apps. Hvad smukker du, Kenneth? Åh, okay. Oh, den AV op, Koffe. Jeg smukker jo CD. Ruins og plant. Der blev jeg sgu lige dunget. Ja. Au, jeg fik et ace. Yeah, I'm sorry boys. Jeg sagde, at I spillede mega godt lige der. Hvad tænkte du lige holdet? Ja. Hvorfor spukker de? Resten okay. Løbet væk, tror jeg. En er kommet. Coffin, Snuffy. Coffin, så... Cool. Ah. Hvorfor har de sikkert P90's?
Min deagle, den Nico lige. Ja. Der er noget ude langt. Det er sjovt. Der er nogle stykker sjovere. Også i apps. Damage boost mig, og så retrider. Han kommer med en P90 ud af apps. Der er intet sjovt. Der er to P90 i apps, tror jeg. Nice. En ud af apps. Oh, nuff. Nuff! Balken er ramt. Flash. Ja, jeg træder mig også bare. Tak. Sådan, boys. Vi vandt dem. Vi vandt at dø. Jeg fik ikon. Nej, men jeg skal op og have ikon. Jo, jo. Det vil jeg bare lige sige til dig, at det vil være en ærgerlig død. Nå, for helvede. Hånd hurtigt. Bombe sjovt. Der fik jeg sgu lidt af chok. Sidste var banan. Bare hoppe i den, kønne. Ved du, hvad det er? Fuck, det er god. Heldigvis, han kan ikke heller ikke ramme mig. En ude ved apps. Apps. Oh, hopper der ned, så, eller? Short apps. Sidste er short. Nice. Skal vi gemme det, eller hvad? Eller hvorfor? Ja, AV mod lang. På mit liv. Et eller andet sted der. Nej. Nah. jeg kan købe dig en. Ja, det må du meget gerne. AV lip. Begge to lang. Men hvis du bare spiller tiden der. De er begge to lang. Så den mission, han står fint der. Prøv at flash den. Flashbang out! Tror de er gået bare. Jeg flasher mig selv. Kommer jeg. Kun mig. En lip. En mere. Træk dig, Kønne. Der er ikke tid. Jeg trækker mig ikke. Kønne. Ah, nej. Du skal bare angribe. Hey, vindu den, hvis man. Okay. Fuck. Nej. Fint, rigtig godt spillet. At han går tilbage der. Ja. Det forventer jeg godt nok ikke. Fucking balls, man. Ej, det må man sige. Hvorfor griner han? Han tabte runden. Hederlig. Idiot. En op, apps ramt. 92. Sidste nice. 8 HP. Nede i PF eller noget. Nice. Oh, Link. Okay, så er det jo nemt at få 30 kills, hvis sådan noget der, det giver kills, man. Nice. Fucking hell, man. Jeg skal bare... Ad. Det var et jump. Flash lige. Kigger selv på flash. Det smoked runes. Måske. Jeg smoked, ja. Nice. Nice. Måler Imo. Perfekt. Har jeg fjert? Ja. Der ligger en smoke på default plant, hvis du mangler den. Nej, jeg har ikke. Og jeg har begge. Okay, ja. Begge er begge. Vi kan også sætte op den eneste. Jamen, det er det. Oh! Hey, Mr. on fire. Kan I molle foran bomben? Nej. Oh, en apps. Jeg går tilbage, tror jeg. Nej, det gør okay. Han er running gun ned. Okay, fanden. Ja, sammen. Det går, vi skal en over. Men her pumpen. Nå, så skal jeg ikke. Okay. De hvide. Nå! Hjælp dig. Fucking nice, homie. Har du hele bananen, Jones? Ja. Nice. Og sidst har han scout. Yes. Jeg prøver ikke. Ja. Nice. Jeg prøver ikke. Jeg smoker ham, og så kan jeg sådan smoke, og så pikker de første smoken poppet. Kan de se min rank, når der vi vinder? Ja. Nice. Så bliver de. Nice. Det var ikke meget HP, var det? Nej! Jeg må lige tage det på forkert side. Okay, der står 3 dernede. Skal jeg trække mig? Nej, den er ikke alle 3 dernede. Jo,
Jeg kan noget pæt. Fuck. Okay. Go trade. Ja, det gør han. Special igen. Ja. Oh, han er inde i runes. Åh, en timing. Så er han rundt der. Okay. Smukker med. Ja, han... Hvor er den kylling, fucking ja. Okay, jeg blev dinget, og så skudt igennem, Ej, en til højre, var der. Her er to. Kom igen. Ej. Nej. Jeg gjorde det igen, boys. Hvad så? Jeg sagde, jeg spurgte, om de kunne se, nå, ja, det er om vi vandt. Vil jeg vi køber, nej. Ikke? Ja. Jeg går ned i pit. Sejler, kan du holde second for mig? Så prøver jeg lige at gå ud og tage... en one way. Der ligger en AK, hvis du skal den nu. I second. Nice. Står en ned? Død? Okay. Jeg var død der, hvis jeg... Men der står en top net. Han er der. Ja, tak. Sidste var midt. Ja. Gul, kan du ikke komme herop? Ja, jo. Han er der. Hvor hen her? Nice! Nice! Jeg skal være ærlig, jeg kiggede ikke engang på ham, der ramte mig. Jeg skød bare random. Jamen, det var fedt, fordi jeg var død. Okay. Jeg kan... Så længe det virker. Det var super kæld. Tommy, vil du have en AK? Jeg kan have pit. Smoked graveyard der. Nice. Jeg hopper ind her. Jeg stiller mig ind, så jeg stiller mig for langt. Okay, never mind. De, vi har holdt dem off. Vent, jeg tror, jeg lavede gap i smoke. Nej. Der er en venstre. Dame i skærm sidste. Dame i skærm. Så har han foran 40. Ja, da! Let's go. Kys. Jeg fik 22. I skis. Jeg tror, jeg rammer en cooldown nu. Nå ja, det er rigtigt. Eller hvad? Det tror jeg, du gør. Åh, de når alle sammen disconnect. så må du da på main accounten. Den også er stadig cooldown. Har den stadig cooldown? Så må du lave ja, den. det er to dage mere. Åh, de havde også en jo. Men den der. Cooldown. Gale smør på damage. Ja. Holy shit.